Hej. Ja. Julen 22. Ja, som Troels siger, så er det julen 22, og Troels han har været... Nej, det er ikke mig, jeg har hjulpet. Christina og Troels har været kokke, måske blive af det. Ser godt ud. Helt klar til at spise. Steg og brune kartofler og rødkål og vin og Troels med hans trøje på. Og Christina, hun er sulten. Hun er gået ombord i de brune kartofler. Værtinden Connie kom lige med dampende varme kartofler. Jeg har sådan fået lidt kartoffelslag eller kommet sådan. Jeg synes, at de ligner det, de plejer. Nej, det gør de altså ikke. Og så har vi Alma. Hun ser også her sulten, tror jeg. Hun er faktisk rigtig flot i dag. Sådan med lidt smykker og alting. Hun er sådan sat op til narestreger, som man siger. Jamen, hvad er der i vejen med dem? Jamen, de er sådan snaskende. Connie, hun sætter sig lidt ned og er klar. Måske næste år skal vi Ja, nu slår jeg selv røven i. Ja, jeg skal bare lige have taget lidt film. Det er jo sådan... Så er der lidt til eftertiden, så jeg er dele mig også blevet sulten. Går lige op og tager lidt fra den anden vinkel af. Prøv lige at se stegen. Ja. Jeg tror, det er med gode flæskesvær til. Skål, så er det nice. Så skål. Okay. Christina, hun er her. Hvad filmer du til? Live. Bare til mig selv, så jeg kan se den om et par år. Jamen, hej. Så kan man huske som en dag her. Så Ja, det er jul. nu vil jeg sætte mig og... Ja, Merry Christmas. Det kan være, vi filmer lidt senere. Hej.